Velkommen til en særudgave af Brøndby -Lyd, og en særudgave af Brøndby -Lyd, som jeg faktisk har glædet mig rigtig meget til at lave. Øh, på den ene side er det jo lidt vemodigt, at vi skal lave den, men på den anden side, så tror jeg også, det er noget, som gør rigtig mange Brøndby-fans stolte at skulle øh, høre om nu. Fordi øh, vi har i det virtuelle studie fået besøg af dig, Mads Hermansen. Velkommen til. Tak skal du have. Tusind tak. Live fra Leicester. Ja, fra Nottingham. Nottingham. Så det er lige et stykke nord for Lester. Men, øh, men ja, tak for det. Er du faldet godt til? Ja, det synes jeg. Øh, masser af nye ting, nye indtryk og praktiske ting, som skal løses. Det er ikke det nemmeste i verden med, med Brexit og sådan nogle ting. Øh, så der, der har været lidt meget øh, oven i en masse nye indtryk i, i fodbold og sådan nogle ting. Så, øh, men øh, men vi, øh, vi kommer fremad dag for dag, og alt går fint, så, så det er dejligt. Godt at høre. Og vi skal jo tale øh, om dit, øh, dit nye fodboldliv i Leicester. Vi skal tale om øh, din tid i Brøndby og alt, hvad vi ellers har lyst til at, øh, at komme ind på af gode ting og sager. Vi kunne ikke lave alle de her brøndby sådan, så uden vores hovedpartner arbejdernes landsbank. Så en stor tak til dem for altid at have troet på os i øh, i lyd Og så øh, for lige at bygge en bro på det. Mads, du er jo også en af dem, vi altid har troet på øh, ude, i, ude på Vestegnen. Øhm, når du sådan ser tilbage nu På den master Der tog til, til Brøndby fra Næsby Som var 15 årig ja lige, ja lige knap Lige knap 16 tror jeg det var 15-16 år ja Og så den master der sidder der i dag øh, Hvad er den største forskel Eller hvor har du rykket dig mest Altså jeg tror jeg rykker rykket mig alle steder Jeg tror ikke jeg vil, Hvis jeg så mig selv øh, dengang Tror jeg ikke jeg vil kunne genkende Den som jeg er i dag Altså så meget der er sket Og så meget er uh, jeg ja, har jeg udviklet mig. Det er jo klart, det var også en kontrast bare fra, fra Næsby dengang, og så til, da jeg ligesom tog til Brøndby, der skete der også rigtig meget, og har været igennem en, en masse gode år i Brøndby, både øh, på og uden for fodboldbanen, som har modnet mig, jeg har udviklet mig og mødt en masse gode mennesker, som øh, stadigvæk er en stor del af mit liv, så... Øh, så altså, det er svært lige at sige præcis, øh, hvor jeg, jeg tror bare generelt, at jeg mm. måske er blevet, Øh, mere moden og mere øh, ja, lidt mere selvstændig øh, generelt i livet, selvom det lyder lidt øh, ja, ikke som, som noget specielt, men, øh, men det tror jeg. Og nu er du kommet til en en stor klub i, i England, men den her sommer, jeg tror vi var mange der havde og godt havde fornemmelsen af at det at det, det det måske kunne være, det, kunne være tidspunktet at du vil ryge på. og der har jo været snak om en masse forskellige engelske klubber. Altså var det primært fra England interessen var. Altså der har været der var en del forskelligt. Øh, også nogle gode muligheder i andre lande, synes jeg. Mm. Øh, men det var klart da Leicester kom, der synes jeg lidt det trumfede med den plan de kom med og de har fået en ny manager. Øh, som passede rigtig godt til mig Og som gerne ville have at jeg skulle komme og spille øh, så, så det er jo klart at der er jo intet der er givet i fodbold Men vi forsøgte ligesom At finde, finde den klub Med den bedste plan Og de, med de bedste muligheder for spilletid øh, Og selvfølgelig det bedste fit i forhold til Både hvem jeg er som person Men også som Hvordan det ligesom kunne passe ind i det fodboldmæssige Og der, der synes jeg lidt læster, både i forhold til Klubbens størrelse og Altså det er jo en klub der er alt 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 for god til at ligge i championship, så, så det er jo klart det var også en, det er en fed rejse, jeg kunne komme med på også i forhold til at spille prøve at spille klubben tilbage i premier league nu fik vi en god start i weekend så det var dejligt men det var det var også noget der tiltalte mig meget at kunne være med til det men men jeg synes jeg synes altså klart at de klubber der var over liste, der var er klar er min første prioritet ja fordi det er jo lidt Altså lidt specielt Når man som målmand skal ud og finde, finde sig en ny klub øh, Du kan sige skifter du som angriber så, Altså der, der er det nemmere at få de der indskiftninger Altså som, som keeper der, der, Altså der skal du godt nok ramme rigtigt øh, For ikke at ende en hel sæson Eller to sæsoner på bænken et eller andet sted Ja, altså det er jo også Det er jo tit det man ser i, Ude i Europa i forhold til når, når, de, altså, når transferne på målmandspositionen Ligesom sker Så er det jo ofte de der rokader som sker Øh, og jo højere op i, i fodboldverdenen, øh, jo, bedre, jo større klubberne er, jo mere kan det jo også mærkes ned igennem, øh, ja, ned med, ned igennem de mindre klubber. Så, øh, men det er jo klart, at i den her situation, der var, det, der, var der også lidt mere ud fra træneren, og, og hvilke egenskaber jeg har, og, og hvordan jeg ligesom kunne komme og at præstere i forhold til det. Så, øh, så jeg, jeg føler, at det er et super godt match. Ja, kan du prøve at sige lidt mere om trænerne, den måde han gerne vil spille på, så altså, øh, jeg kan i hvert fald se på den første kamp vi spiller. Du, du får en stor rolle øh, også på øh, på bolden, og du ligger jo nærme som sådan ja. Du er i hvert fald en del af af, af jeres øh, opspiller og opbygningsspil og så videre. Ja, lige præcis, altså det er jo måske selvfølgelig, selvfølgelig står jeg mål, at jeg skal holde bolden ude, men det er jo en stor del af, af det spil som jeg skal levere, det er på bolden og i opbygningsspillet. Han var jo assistenttræner i Manchester City og prøver jo lidt at, at køre nogenlunde samme, øh, samme, stil ned igennem. Jeg skal ikke kunne sige, om det er præcis det samme, men, øh, men det er i hvert fald noget, der hænder, der ligner i forhold til positioner i spillet, og, og vi, gerne vil, at vi gerne vil kontrollere, kontrollere kampene på bolden og, mm. ja, og alle de ting. Øh, og det er jo klart, det, det sker jo nede for mig, nede for målet af. Øh, og det er jo, det er jo primært det, som jeg skal ligesom ind og hjælpe til med. Det er klart, at jeg skal, også, jeg skal også have redninger. Jeg skal også alle de ting. Men ja, det var, det var i hvert fald lidt, lidt det, jeg også kom over for. Ja, og nu sagde du selv, at I fik en god start i vinder den her kamp. 2-1 over Coventry sidste weekend. Og du debuterer på hjemmebane. Kan du ikke bare lige fortælle lidt om, hvordan var hele den der oplevelse kæmpe stadion, øh, nyt hold, nyt land, alt nyt liga, nyt alt. Jo, som du siger, alt nyt. Altså, der, der er en masse nye ting, så, øh, så der, der, sker jo meget omkring, men, men selvfølgelig er fodbold jo det primære, og øh, det var en fantastisk oplevelse, og det var, man kunne mærke på stadion og på hele byen, at de havde glædet sig længe til, ligesom, at sæsonen skulle begynde igen, og det er jo også et derby mod Coventry, som det, jeg tror, hvis det er et år 10, siden det blev spillet sidst, så så de havde også glædet sig for på den front. det kunne man godt mærke, at det var en det var en fed stemning, lidt anderledes end en hjemme i Brøndby, lidt anderledes stemning, men ikke desto mindre var det var det helt vildt fedt at være være en del af og jeg var glad for jeg var glad for at det startede ud med en sejr, Det det gav os også lige lidt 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 vind i ryggen til ja til den kommende sæson. Ja, du må da også være tilfreds med din egen præstation i kampen. Altså, du har øh, mange redninger, særligt den der øh, helt til sidst i kampen på Haji Wright, tror jeg endda, øh, fra ja. <laughs> øhm, hvor I så løber op og scorer jo nærmest sekvensen efter. Ja, hvad det er jo, som jeg sagde før, det var jo det var altid dejligt. at man kan krydre ens præstationer med, med, de, de redninger, som måske kan give point, eller bare holde os inde i kampene. Det er jo, det er jo også det, som, som, jeg går efter at gøre her i eneste kamp. Det er jo klart, at det er ikke altid det sker, men, men, men ja, altså der var, der var selvfølgelig også ting i spillet, som, som vi ligesom skal udvikle, og som vi skal blive bedre til. jeg kan også godt mærke, at nu er det kun har jeg spillet to kampe i preseason, og, og nu er det min tredje kamp med min holdkammerat. Så der er jo selvfølgelig en masse relationer, som også lige skal, skal bygges op. Og der er også en del sekvenser i spillet, hvor jeg ikke var helt jeg er med mit eget, og det er jeg ligesom skulle, men det er jo klart overordnet set, når, når jeg kan være med til at holde os ind i kampen med nogle redninger, og, og vi ender med at vinde 2-1 sent i kampen, så, så er jeg jo selvfølgelig rigtig tilfreds. Ja, nu nævner du det jo preseason, nu er jeg jo Liverpool-fan, så jeg, så jeg lagde jo mærke til, at du lige pludselig stod og skulle spille over for Salah og Shota og alle sammen. Øhm. Og du var jo chanceløs på, på deres mål, og, altså det kunne have været endnu værre, men det må alligevel have været noget af sådan et øh, hold op fra, øh, fra at møde øh, med al respekt øh, AGF i din sidste kamp for Brøndby, ikke? Og så, ja, det er pludselig. jo klart. Det var, det, var, det var også en af de, de oplevelser, man får med, når man tager ud. Det er jo, at man en gang imellem får lov at spille mod de bedste spillere i verden, og det er jo... Jeg tror, det er meget sundt engang øh, en gang imellem lige at få lov at opleve... Øh, hvad højst det niveau er, og hvor hurtigt det går, og hvor dygtige spillerne er, fordi så har man også noget at, at stræbe efter, og man ved, at man kan rykke sig endnu mere. Så, så det, var, det var en fed oplevelse, selvom vi tabte 4-0, så var det jo så var det sjovt at prøve at spille. Selvfølgelig var alt mit fokus jo på at vi skulle prøve at blive bedre som hold, og, og, og falde, at blive en del af holdet, og de, mine nye holdkammerater, men, men det var selvfølgelig en, en sjov oplevelse også. Ja, og næste sæson skal du forhåbentlig møde dem flere gange, så bliver det jo bare øh, forhåbentlig en del af hverdagen. Forhåbentlig, vi må se. Men øh, Mads, nu øh, er du er du kommet godt i gang derovre. Øh, du, du spiller i nummer 30, kan jeg se. Det er jo også noget, som bringer minder om din første Brøndby-tid. Altså var det derfor? Jamen altså, jeg, jeg spurgte jo selvfølgelig på nummer 1, men den var optaget, og så var 30 fri, og så tænkte jeg, at det er måske egentlig et meget godt sted at starte, lidt ligesom lidt eller Brøndby, øh, og så kan det så kan et andet komme på et tidspunkt måske, men, øh, men ja, øh, 30 var ledig, så det, tænker den, den passer jo egentlig godt til mig, så jeg, jeg kan godt lide det nummer, den der er mange gode oplevelser, så, så det er fint. Ja, og det er sådan noget, jeg tror, at vi er mange, der forbinder nummer 30 med dig, fordi det ja. er ligesom, <laughs> ja. <laughs> det, ja. det, tror meget jeg, ikke også nummer. Selv på, på nogen måder, øh, men, øh, men ja, det, det, det er fint at have 30 igen. Mads, nu er Lister jo en klub, som har været rigtig glad for danske keeper gennem tiden har du, Havde du snakket, inden du valgte at skifte med, med Kasper Schmeichel, som du kender fra landsholdet Men også Daniel Iversen, som du også kender fra landsholdet, men som jo også er i Lister Nej, altså jeg, jeg har ikke snakket decideret med dem i forhold til et skifte eller interesse øh, Fra dem, der ligesom kom på banen Det var, altså, selvfølgelig har jeg hørt historier derfra, og det er blevet fortalt om klubben øh, Tidligere har jeg jo spurgt ind til på landsholdene og, øh, Men også med med Victor Christiansen Som, ja. som jeg også kender rigtig godt øh, Havde jeg egentlig bare snakket med ham om I sidste landsholdspause øh, Sådan lidt ud af det blå Om hvad, hvad han synes om at være derovre Det gik jo hans historie på det så, øh, så jeg havde hørt lidt Og fået et lidt indtryk egentlig, Uden det ligesom var noget jeg gravede efter så, øh, så jeg havde en lille idé Om hvad det var jeg kom over til Så, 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 så det var egentlig meget fint ja. Men har det også gjort det nemmere for dig at falde til i klubben, at ja, Victor er der, Daniel er der? Ja, helt sikkert. Øh, det er jo klart, jeg tror altid, det, det er jo rart altid lige at have nogen at falde tilbage på, man lige kan snakke dansk med, og lidt, lidt, anderledes kultur også, er det jo selvfølgelig. Øh, og som måske forstår nogle andre ting, men, øh, men det er jo klart, altså, vi skal jo, skal jo, være en del af, af en trup, som er bestående af langt flere nationaliteter end bare dansk, så, øh, så det er jo klart, det er jo også, øh, det er jo også en omvæltning fra det derhjemme, det er, at man skal mm. passe ind i en anden kultur, og ind i noget nyt, og andre måder at gøre tingene på, men, men det er jo selvfølgelig altid rart at have nogen, man kan, kan snakke med om øh, de danske ting, hvis man kan sige det. Ja, Nu, øh, nu bad jeg dig indledningsvis om at, øh, at tænke tilbage på, øh, på 15-16 år i master, skiftet fra Næsby til Brøndby. Når du, nu har jeg bedt dig om at kigge tilbage på din Brøndby-tid som helhed. Er du stolt men altså, er det du øh, opnåede i Brøndby. Ja det er, jeg. det er. Jeg. Øh, altså jeg vil, jeg vil lidt sige, det er jo klart at man, man ligger jo altid en, en, plan for hvordan man kan håbe på at noget kommer til at se ud eller hvordan noget kommer til at forme sig. Og altså, der er jo ikke, jeg kan ikke sætte en finger på noget øh, i hele min, i al min tid i Brøndby kan jeg ikke sætte en finger på noget som jeg har været utilfreds med eller som ikke har klubben eller træner trænere eller holdkammerater, som ligesom har, haft noget imod mig, eller der har været et eller andet, der ikke har fungeret. Altså alt har været snor lige, og det kan man sige, det er jo, det er jo måske sjældent, det sker, men, men altså, jeg har været så glad for den tid, som jeg havde i Brøndby. Jeg tror ikke, jeg kunne være den for uden heller. fordi det, klubben har gjort så sindssygt meget for mig. Og, ja, så jeg er virkelig stolt af, at jeg ligesom også kunne være med til at ja, selvfølgelig både spille og, og så også blive solgt for et beløb, som, som kan hjælpe klubben fremover øh, på en eller anden måde. Øh, så ja, altså, jeg, selvfølgelig vil jeg gerne have været med til at skabe nogle større resultater, og man kan altid stræbe efter mere, men, men det aftryk, som jeg synes, jeg har, har sat, og som, ja, det, det, det er meget, meget tilfreds med, det er jeg meget glad for. Ja, og øh, altså, året spiller, begge dine sæsoner som Superliga-spiller i Brøndby på tre point af vores af vores bror. Så øh, vi har også en, en præmie til dig, når du på et eller andet tidspunkt øh, kommer hjem, med måske med landsholdet eller et eller andet, så har vi noget til dig i hvert fald. Nå, men det glæder jeg mig til, så. Det ser jeg ja. <laughs> men, øh, men Mads, der er, også, altså, der er jo også det her specielle i, at øh, jamen, vi kan jo rigtig godt lide vores egne spillere, der kommer op gennem Masterclass i Brøndby. Det tror jeg, de kan i de, i de fleste klubber, når, når egne spillere kommer op. Øh, men der er jo det det er jo lidt særligt med målmandsposten, fordi der er jo ikke ret mange, der har gjort det heller i, øh, i Brøndby. Så er det ikke, gør det ikke ekstra fedt og øh, at ligesom vide, fordi når jeg taler med de unge drenge, øh, unge nede i masterclass, så nævner de alle sammen dig og det, du har gjort som en inspiration for dem til at, at arbejde hver dag. <laughs> altså i min verden, så er det jo så er det, jo det største, man kan opnå. Altså det er, at der er nogen, der ligesom Kigger op til en eller føler man har gjort noget I en rigtig retning Og gerne vil efterleve det øh, Og ja i forhold til Nu snakker jeg om resultater og sådan nogle ting før Men det er jo måske det Ja det største i hvert fald i min bog som man kan gøre Og opnå det er at folk ligesom synes At det man laver Og den person man er og det man ligesom står for Det, det er det rigtige øh, Så det er jo, det er jo også meget stolt over øh, Og glad for at de, de Siger med øh, de yngre spillere Ja og så var der en ting, jeg lagde mærke til, som jeg egentlig synes måske er meget sigende, om der er det målmands-team jeg har haft ude i Brøndby, men da Brøndby spiller den her kamp over i Silkeborg, Thomas Mikkelsen, Mirakelsen, han står i en sindssyg kamp derovre, og et af de første likes, der kommer på de her billeder af Thomas, det er fra Mads Hermansen. Prøv lige at fortælle, hvad er der med ham, Thomas? Nå Thomas er jo bare Thomas. For mig er Thomas, han er en fantastisk fyr, og... Har været, en, ja, har været sindssygt god for mig også, uh, har presset mig, han er, været, han er en meget ærlig mand omkring tingene, og det har jeg ja, sat stor pris på. Jeg vil også sige, Så det første jeg gjorde i jeg så kampen, det var at skrive til Thomas, at, det var, at jeg var sindssygt glad på hans vegne, fordi det, det er virkelig, og jeg synes han har gjort det fantastisk i de kampe, som, som han har fået. Og han, er jo en, som, han arbejder jo røven ud af bukserne hver eneste dag, og giver alt hvad han har. Øh, uanset hvilken position han lige står i. Så, så, at han, han får de minutter, det han gør nu, det synes jeg er altså, mere fortjent, jeg er meget glad for hans vegne. Øh, jo, men når, du ser, når du så ser tilbage på din brøndby hvad vil du så fremhæve som de største oplevelser? Øh, det, det, kan både være på banen, det kan også være uden for banen, det kan være små ting, store ting, men bare noget, du, som, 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 der sådan, har sat sig fast i dig? Så jeg vil selvfølgelig sige at de, de europæiske kampe har altså de, var, de har betydet meget. Altså de, det synes jeg det var stort både på hjemme og udebane. Altså det var altså nu var de første europæiske kampe det var jo en, nede i Salzburg og hjemme og det var måske i kontrast i forhold til mine præstationer. så, så det er jo klart at de to kampe sidder ret ret dybt i mig på hver sin måde. Jeg er, lidt over, at det, jeg er lidt ærgerlig over, at det skete på hjemmebane faktisk, fordi at jeg tror på en eller anden måde, at jeg har fortrængt den kulisse, der var, øh, mm. fordi jeg mindst ikke rigtig. og jeg har kun set det på video og sådan nogle ting efter, altså hvor fantastisk det var på stadion. Øh, så det er lidt, det, det er egentlig lidt ærgerlig over i forhold til de kampe. Ja. Øh, men selvfølgelig, det, altså mesterskabet, selvom jeg ikke spillede i den sæson, var jo også helt vanvittigt stort, og var det at debutere på øh, over i Aarhus og så spille hjemme rundt efter mod Viborg i Brøndby, det var, jo, det var jo også en tid, hvor, hvor tingene ligesom gik op i en højere enhed, og jeg synes, det var fantastisk. Så, øh, så jeg vil sige, at den tid der, det var, det var lige, lige, inden jeg begyndte at spille, og så da jeg ligesom havde spillet min første kampe, både i Superligaen og i Europa, der vil jeg sige, at det, det var, måske der noget af det, jeg husker eller tydeligst. Ja, det der, øh, det der forår, hvor vi ender med at blive mestre, øh, der har Niels Frederiksen meget ærligt efterfølgende fortalt mig, at, at de diskuterede meget hæftigt i træner i vinterpausen, at, at du var ved at altså, overhældet øh, Marvin Schwebe, men at udsigten til at vinde det her mesterskab gjorde dem lidt for, måske bange for at, at ændre lige på den position der. Øh. Hvor meget fik du selv at vide sådan i den periode om, hvor, tæt du reelt set var på? Oh, det, det, hørte jeg ingenting om. <laughs> det, det tror jeg, de holdt fint inden for lukket døre. Øh, så det er jo klart, jeg, jeg var også et sted, hvor jeg ligesom, altså hvor jeg kunne mærke på mig selv, at jeg begyndte at blive tålmodig, og jeg ville gerne spille. Øh, altså Marvin gjorde det jo super, og ja, hvis jeg ikke husker rigtigt, så havde vi den stærkeste, en af de stærkeste defensiver nogle år i træk, hvor de år, hvor han stod, så, så han, han havde jo også en, et super indtryk på, på forsvaret øh, og på det defensive i det. Så, og vi vandt jo kampe, så altså, jeg havde jo ikke rigtig så meget at brokke mig over, fordi man, man ændrer jo heller ikke på et hold, som det er ved med at vinde. Øh, og man kan sige, at i, i bagklodskabens lys, så blev vi jo mestre, og så skulle man jo ikke have ændret noget. Øh, og skulle jeg have stået der, og vi havde endda med at tabe det hele på gulvet, på grund af en eller anden mål, men så havde jeg jo også, altså det, jeg forstod jo også det argument, så, så det var ikke fordi, jeg ligesom tænker tilbage og, siger og ærger mig over, at jeg ikke fik spillet det halve år. Øh, mm. Fordi det var også mere til at modne, modne, mig på nogle andre måder i forhold til tålmodighed og blive ved med at holde skruen i vandet. Og, ja, og, de ting, så... Øh, så det var klart, at jeg, jeg hørte ikke så meget omkring det lige, der snakkede mig op og vende, men, øh, ja. men ja. Men nu nævnte du selv Thomas Mikkelsen, som en, der havde været vigtig for dig i din hverdag, fordi han har presset dig selvfølgelig øh, til, at, til at yde dit bedste hverdag. Øh, hvilke personer har ellers været vigtige for dig i løbet af din brøndbytid, øh, i forhold til at du er nået dertil, hvor du er nu? Jamen, altså, der, der har jo været sindssygt mange, når <laughs> jeg været der i mange år, så der, har jo, der er jo mange, der har været en, en stor del af det, altså... Så altså, grunden til, at jeg egentlig kom over, det var fordi, jeg var på sådan en prøveperiode til at begynde med, hvor jeg trænede sammen med Sten Christensen, øh, som jeg synes var, ja, var helt vildt dygtig, og det var lidt revolutionerende for mig, at, at komme over til sådan en slags målmandstræning, hvilket jeg aldrig har prøvet før. Øh, så det var klart, at, at ham og så Magnus Pondus dengang, øh, på akademiet i masterclass. Det det jo de havde ret tidligt så altså stort indtryk, der altså gjorde stort indtryk på mig og hjalp mig i den rigtige retning. Øh, og så senere hen med med Claus og med Lars og med og med Ankergren, som ja, jeg også er tæt med den dag, dag. Mm. Så øh, ja. så jeg vil sige det er jo måske primært min målmandstræner men der har jo været mange, som har haft og gjort et stort indtryk og, og har hjulpet mig med alt det det som som de kunne og kan. Ja. Hvad med, hvad med holdkammerater? Øh, er der nogen der, som du bare ved, du kommer til at holde kontakten med? Hvad ja, I man, altså... skulle lige så sige. Men... <laughs> altså måske ikke dagligt, men, øh, men, altså, der, er jo, der er jo, jeg snakker jo stadig sammen med rigtig mange af dem. Og øh, det er jo klart, Morten Frandrup øh, meget, og Peter Bjur ses jeg stadig med, og Pønt, og Skipper holdt vi nytårsaftens med For ikke så længe siden øh, Jobbet ses jeg jo stadig med På landsholdet en gang imellem Så det er også dejligt at se ham øh, Men altså det er jo, det er jo svært at, at sidde og Ja er jo blevet mere tæt med her Senere mm. øh, så, så det er jo svært At sidde og, altså jeg kunne nævne rigtig rigtig yeah. meget øh, yeah. Men det, det, det bevidner jo også Bare om hvor, hvor god en tid det har været øh, For mig er jeg bare glad At jeg har været for at være en del af Brøndby Ja og du øh, opnåede jo faktisk Noget i løbet af din Brøndby tid som, øh, som der ikke er så mange Superliga spillere der gør Nemlig at blive udtaget til, øh, til A-landsholdet Selvom du spillede i Superligaen øhm, Hvor meget har det også betydet for dig At du fik øh, åbnet døren Til A-landsholdet altså, det, det, det er jo lidt det ultimative Man kan At være en del af landsholdet øhm, så det er jeg selvfølgelig stolt over og det er jo selvfølgelig noget jeg håber på at kunne blive ved med at være en del af og arbejde også hårdt efter at kunne få nogle kampe på et tidspunkt øh, så, så ja det betød, det betød selvfølgelig meget jeg lægger ikke rigtig så meget i om jeg er superligaspiller eller ej altså, fordi det, ja, for mig forsøgte jeg egentlig bare at bevise mig øh, uge efter uge og så var det jo egentlig ikke op til mig hvem der skulle udtages men, øh, men jeg er selvfølgelig rigtig stolt og, og glad over at det lykkedes ja, så øh, tror jeg, vi er mange, der håber, at du snart får øh, nogle kampe for, øh, for e landsholdet Det kunne da være dejligt. Ja, det kunne det. En brøndby -dreng på mål igen. Hvor meget har, øh, hvor meget har altså, hvordan vil du beskrive det forhold, du har haft til, øh, til brøndby i din tid øh, på Vestegnen? Jeg tror, det bliver meget svært at finde en brøndby som ikke elsker Mads Hermansen. Ja, men det, ja, altså det, det er svært at føle, men altså det har jo været, ja, fantastisk også. Og, altså, jeg har for første sekund mærket altså, den opbakning til mig i hvert fald, som ja, altså, det har været helt vildt. Det, det er lidt svært at sætte ord på, synes jeg, fordi det er jo, det er jo sindssygt mange mennesker, øh, som på en gang ligesom omfavner det, som man gør. Og, øh, men, men altså, jeg er jo altså, jeg er evigt taknemmelig for, at uanset om det er gået godt eller skidt, at, så har der altid været... Øh, tro på, at det som i hvert fald jeg gjorde, eller vi gjorde, det var det rigtige, og de blev ved med at være det. Selvfølgelig var det lidt specielt her den sidste tid, øh, og det var, det var, selvfølgelig trist og ærgerligt, men, men, jeg glæder mig meget over, at de, at de er tilbage igen, og, og, bliver ved med at give den opbakning, som, ja, som alle, alle os spillere jo, jo elsker. Og, øh, så, så forhåbentlig kommer jeg til at opleve det igen på et tidspunkt, om ikke så forfærdeligt længe. Ja, det, altså det er altid et afsluttende spørgsmål, jeg har til jer, som rykker udenlands og som ikke har nået at sige farvel øh, på stadion. Hvornår kommer du, øh, så, vi kan, så vi kan hylde dig inde på Brøndby-stadion? Jamen altså, det er jo lidt tegt lidt program i øh, Championship, der er rimelig mange kampe, så det, det skal lige passe med, at der er nogle fridage og nogle huller i kalenderen. Så, øh, så jeg håber, det passer på et tidspunkt med, med, med en kamp, men det er lidt svært at sige. Ja. Men øh, du, øh, jeg tror altid, du er velkommen, øh, Mads, på Brøndby Stadion. Og selvom det er med kort varsel, du øh, tror bare, du kan gå ind. <laughs> Nå, det er jeg glad for. <laughs> øhm, her til sidst, Mads, er der noget, som, som du føler, øh, altså, som du sidder og brænder ind med, eller har, som jeg ikke har fået spurgt ind til, eller et eller andet? Oh, det ved jeg ikke. Altså, der er jo altid, man kan jo snakke om alle mulige ting. <laughs> alle ja, mulige vi kunne snakke om, at jeg har jo lært øh, på grund af dig at sige øh, Brunsviger. Rigtigt. Jamen, det var også på tide altså, Det er jo heller ikke heller ikke for tidligt at man <laughs> Men var det ikke en god udtale der lige var der? Jo det var super det var, Jeg sagde heller ikke noget til det Så Nej. det var godkendt <laughs> Ja det er jeg meget stolt af faktisk Godkendt af en ægte fynbo. <laughs> ja <laughs> øhm, Jo og så øh, nu, nu lavede vi jo sådan en lille compilation øh, video Da du, øh, du skiftede med nogle af de mange klip Vi har også havde med dig fra Da du var endnu yngre. Øh, hvor jeg, der er et interview for nogle år siden, hvor jeg spørger dig, om du er blevet en, en Nu spørger jeg dig igen. Hvor meget brøndby er du blevet? <laughs> det, hvis, jeg, hvis jeg håbede på, at de, havde, de så mig som en brøndby dengang, så, øh, så føler jeg mig det i hvert fald 100%. Altså det, det må jeg sige. Øh, ja, altså inkarnerede brøndbyer med fynsk afstamning, kan man vel kalde mig. Ej, men det er perfekt, <laughs> Det er perfekt, Mads. Det synes jeg, jeg skulle indkapsle, indkapsle dig rigtig, rigtig godt. Og jeg er sindssygt taknemmelig for, at du havde lyst til at være med her i, i Brøndby Lyd. Tak fordi jeg måtte. Det var hyggeligt. Det var det, og øh, vi glæder os til at følge, øh, følge dig i, øh, i Lester, og så øh, ses vi på Brøndby Stadion lige pludselig. Det gør vi. Det håber jeg. Vi ses. Tak til alle jer, der har lyttet med. Tak til vores hovedpartner, Arbejdernes Landsbank. Der er meget mere brøndbelyd der, hvor du plejer at høre podcast, så vi lyttes ved.